Velkommen til Bikings. Vi er i starten af september, og nu skal vi til at teste de her fine DMT mountainbike sko. De hedder KM1 og er deres topsko. Det, der er karakteristisk ved de her sko, eller man kan også sige anderledes i forhold til andre, det er, at de har en fuldstrikket øvre del. Altså simpelthen hele skoens øvre del er strikket ud i et stykke, og så er den så limet på sålen. Det at lime dem på den der fuldcarbonsål, det er sådan rimelig klassisk for mange brands, men den her fuldstrikket, I kan se her, den specielle kant, det er ret specielt for DMT. I kan også se samlingen i bunden her, så det er sådan en helt sok, man sætter foden ned i. Den er så lukket med en borelukning. Det er ikke den nyeste model, men det er stadig den bedste model. Den nye model er stort set det samme, lidt mere finjustering, og det vil man sikkert se på nogle nye modeller senere. Hvis vi lige kigger lidt på carbonsålen, så kan man se her, at den er formstøbt op i svangen. Så den sål, indersål, der kommer med skoen, er en, hvad skal vi sige, helt flad sål, som sådan set ikke har den store funktion andet end en lille bitte smule komfort og noget, man kan tage ud og lufte. Så i forhold til at bygge en specialsål op, som man ser på andre sko, så er man lidt begrænset her, eller man skal i hvert fald gøre det på en anden måde. Så lider man af fodskavanker, skal man lige tænke sig lidt om, inden man køber en KM1 sko fra DMT. For man kan ikke bare gå ned hos Sava eller andre og få lavet en formstøbt sål, fordi den vil i så fald sandsynligvis ikke passe i forhold til den meget opbyggede svang på den her sål. DMT har så valgt klogeligt at samarbejde med Michelin om at lave gummiknopper på skoens underside, og det virker jo altid godt. Det har vi prøvet på andre modeller også. Så er skoen også forberedt til, at man kan sætte pæks på, så man kan køre noget cykelcross. De ligger i en særskilt. De kommer med og ligger i en særskilt pose. Og der kommer også en pose til skoen. Og der kommer et skohorn, fordi det selvfølgelig er lidt anderledes at tage sådan en sok på, i stedet for en sko, hvor der er en pløs, man kan åbne højt op. Men det er faktisk meget nemt uden skohorn også. Så har jeg fået indstillet klamperne, og en vigtig detalje er jo, at når klamperne sidder rigtigt, at der også stadig er noget berøring mellem sålen og pedalen, så der er ligesom kraftoverførslen er optimal, og det virker også godt. Den første prøvetur var rigtig, rigtig fin. Der er især en god kraftoverførsel på den her sko, må man sige, og det at stikke foden ned i sådan en sok, det er bare rigtig, rigtig lækkert. Følg med.